TV Vestjylland præsenterer Dansk Topscenen. Dansk Topscenen. Hver onsdag kl. 21 og lørdag kl. 21.30. Så skal vi lige byde velkommen til Elisabeth Schönebær. Yeah.
Vi skal have en sanger nu, som har lavet en sang med Susanna Lana og med Lene Holme. Han har ikke de to med i dag, men gå videre, om han ikke har noget andet spændende, vi kan lytte til. Og I skal snart skynde jer at danse, fordi det var ikke længe mere, så har vi den sidste på scenen her. Så hvis I skal ud og ryste træbenet, så skal det snart være. Men skal vi ikke tage godt imod her nu? Terkel! Jeg går omkring, leder og søger, men det går ikke godt. Det er ikke til at finde og sige ordene, som jeg vil. Kommer du her i morgen? Kommer du næste år? Jeg ved, at du kommer meget snart, og så bliver alting varmt. Kommer du her i morgen? Kommer du næste år? Jeg ved, at du kommer meget snart, og så bliver alting varmt. Jeg tror, man går og bliver egen efter mange år. Det skal nok ordne sig, for jeg ved, det sker med kærlighed. Kommer du her i morgen? Kommer du næste år? Jeg ved, at du kommer meget snart, og så bliver alting varmt. Kommer du her i morgen? Kommer du næste år? Jeg ved, at du kommer meget snart, og så bliver alting. Selvom man vinder har to, skal man være et par, når man gennem livet tager. Kommer du her i morgen? Kommer du næste år? Tilbage til Turen og Halv. Turen og Halv hedder de også bagens. Og jeg hørte, før vi startede det hele show, at der blev de interviewet på en radio. Jeg kan så ikke lige huske, hvad det var for en, og de er lige blevet interviewet herude bagved. Men det kan jo være, at de kommer ind og fortæller jer en hel masse om det. Tag godt imod Turen og Halv! Sikke en dejlig dag. Vågner i favnen med den man er forelsket i. Sikke en dejlig dag. Sikke en dejlig dag. Sikke en dejlig dag. Vågner i favnen med den man er forelsket i. Sikke en dejlig dag. På vejen møder mig. De giver gode
vej. Sikke en dejlig dag. Sikke en dejlig dag. Vågner i favnen med den, man er forelsket i. Sikke en dejlig dag. Fred i verden er til debat. Håber på godt resultat. Ønsker vi samvær, integration. Hvorfor skal det være så svært? Sikke en dejlig dag. Sikke en dejlig dag. Vågner i favnen med den, man er forelsket i. Sikke en dejlig dag. Gør en forskel, hvis du vil. Du skal blot være dig selv. Vær en model, som andre kan se. Du skal ikke føle nogen gæld. Nej, nej. Sikke en dejlig dag. Sikke en dejlig dag. Vågner i favnen med den, man er forelsket i. Sikke en dejlig dag. Sanger er det meget vigtigt at sætte sit eget præg, og det er så uanset om det er vise, en country-sang, eller om det er pop, eller hvad det nu kan være, så er det meget vigtigt, at ens eget kommer ind over. Og det kan vi vist roligt sige af vores næste sanger, som skal herop. Og I kan se, at han bæner ned ad vejen der. Skal vi ikke tage godt imod? Shane Morgan. Skal du ikke tro, at jeg spørger om lov? Der
jeg spørger om lov. De fleste musikere, som spiller, som nu den næste her med keyboard, ved jo godt, at når man er ude at spille til en fest, en privat fest og sådan noget, så kan det være ret svært, fordi under middagen, der skal man jo ikke være for højrystet. Der skal man sådan lige bare være der. Og så selvfølgelig, når der er sange indimellem, så skal man selvfølgelig op på duerne. Jeg har været udsat for, ikke mig, men jeg har været udsat for en musiker, som var meget højrystet. Hvor folk kom hen og sagde, ved du hvad, det er vores fest, det er ikke din fest. Jeg har også været udsat for, at den samme musiker har fået at vide, hvornår begynder du at være sjov? Så det er jo meget, meget balancegang, det der. Men jeg er sikker på, rigtig sikker på, at det overhovedet ikke er noget problem for vores næste mand her. Tag godt imod Brian Nyholm, Nygaard. På vej gennem Tyskland, gennem Danmark og Hovedbro. Løfter røret, siger jeg hjem snart, min ven. Men du skal vente ved love, så skønner jeg mig. Dit smil får mit hjerte til at slå. Sæt nu kaffen på, jeg står uden for vores dør. Vi er så skønt at vende hjem. Jeg ser dig, vi er så meget før. Min arbejdsdag, den slutter klokken fem i dag. Vi skal blive skønt at komme hjem. Jeg bliver hjemme nogle dage, slapper af i en tid. Inden jobbet kalder julen snor igen. De er blevet hverdag, som så mange gange før. Sæt nu kaffen på, jeg står uden for vores dør. Vi er så skønt at vende hjem. Hver gang jeg ser dig, vi er glad som aldrig før. Min arbejdsdag, den slutter klokken fem i dag. Vi skal blive skønt at komme hjem. Vinen, når lyset bryder frem, de første stråler som skinter frem, til høre min madame. Sæt nu kaffen på, jeg står uden for vores dør. De er så skønt at vende hjem. Hver gang jeg ser dig, bliver glad som aldrig før. Min arbejdsdag, den slutter klokken fem. Skønt at komme hjem igen. Ja, det bliver skønt at komme hjem. Vi skal have en ung sangerinde nu, som startede rigtig, rigtig tidligt med at være sanger, sangerinde. Og så holdt hun op, som om hun, da hun var omkring 20 år. Og så gik der en hel del år,
Og så gik hun ind og giftede sig med en musiker. Og det var en god grund til at starte med at synge igen. Hun kommer så ned fra Sønderborg, men hun bor her i nærheden nu. Og hun er her i Vi Forsamlingshus. Skal vi ikke tage godt imod Anne-Marie Lindegaard? Men jeg har aldrig set en engel lige så smuk som dig. Vis mig, hvad man opfandt dansen til. Jeg vil have en dans.
lukkede dine øjne, da jeg så på dig. Er det sandt eller ej? Hvis du tror, jeg skammer mig, må du tro nej. Jeg vil have en dans med dig. Hør fangene i bandet, de giver rigtig los. Ligesom os. Ja, ligesom os. Første par på gulvet, det er du og jeg. Jeg vil have en dans med dig. Jeg kommer og dans med mig. Sig mig, det er det, du vil. Vis mig, hvad man opfandt dansen til. Jeg vil have en dans med dig. Jeg kommer og dans med mig. Lad os sætte alt på spil. Vis mig, hvad man opfandt dansen til. Jeg vil have en dans med dig. Er du dansktopkunstner, har udgivet en CD, så skal du være hjertelig velkommen til at optræde på dansktopscenen. Send en mail til tvsjælland@gmail.com eller sms 40 50 30 50. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra dig.